her. Det er svært at finde ord i sådan et øjeblik her. Jeg har heller ikke forberedt mig på noget overhovedet. Så det kommer, alt kommer lige fra hjertet af. Jeg vil sige tusind tak for kampene, for opbakningen, støtten. Alt det, I har måttet komme igennem sammen med mig, og alt det, vi har gået igennem, det har været særligt, det har været hårdt. Heldigvis har vi rigtig meget at spille om i den her sæson stadigvæk. Jeg håber at se jer alle sammen 26. Det bliver simpelthen så fedt. Yeah!